Schinderup inviterer i venstre. Diomande finder plads på midten sammen med Villadsen, og det er Theo Sander, der strækker sig fint der for at afværge situationen. Raffi Hatter, han har haft et par boldtab her, endnu et. Niamar trykker af. Så går han ned fint. Theo Sander. Ja, kommer det. Gammel ved også over i bagerste område. Men det er måske lidt for spids i hvert fald. Er det Theo Sander, der kommer ud og får lappen på? Og Jørgens Bar, Kasper Høgh er blevet skiftet ind i stedet for netop Ramkilde. Der får du rigtig fint mål. Råbjørne kommer godt ud af målet. Theo Sander bliver også trykket ned. Den unge keeper. Ja, det er stærkt kommet ud. Og lader Corlo. Går i dybden med det samme. Det er en fremragende bold. Frem mod Corlo, men han læser også fint der. Theo Sander, godt keeperarbejde. Af teenageren. Ja, det bliver bare flå. Den kan man lige tage efter, man har set David med Brøndby FC København. Det er en fremragende afslutning. Der var vi tæt på en kandidat til årets mål, hvis den var røget ind. Horsens er blevet bedre, at Marquina kan have kommet ind. Sander til værs. Der har ikke været nogen slinger i dag. Ankersen og så Kehinde i højre. Og Day på skudhold afslutter. Oj! Det er det der, Theo Sander har brug for. Super redning. For at komme super ind i den her kamp. For hvert hold op omkring midterlinjen. Hjørnesparket sparkes ind omkring det forreste område. For lov at hoppe ind til Day. Så skal der lov for, at Theo Sander redder sit hold. Ja, Luka Prip. Så kan Plysner komme ind og trykke på mål. En god afslutning med Plysner. Man må også bare sige, at Theo Sander er på plads. Ja. Og er varm nu.